Hver gang du køber en ny bærbar computer, er der blevet brugt 442 kilo ressourcer til at producere den. De fleste computere bliver udskiftet allerede efter 3-4 år. Og alt for meget elektronik ender som affald, før det er slidt op. Det er slet ikke nødvendigt, for der er god økonomi i, at brugt elektronik bliver solgt til genbrug. Flere virksomheder har allerede gjort det til en god forretning at opgradere computere, telefoner og tablets og sende dem retur på markedet. Et grundigt eftersyn og vedligehold kan ofte fordoble levetiden. Når computerne ruller ind, bliver de sorteret efter både udseende og præstationsevne. Bagefter bliver alle data på harddisken slettet, så det er umuligt at gendanne informationer. Til sidst bliver computerne repareret, kvalitetssikret og rengjort. Nu er elektronikken klar til at blive solgt igen, oven i købet med garanti. Det kan betale sig at genbruge din gamle computer. Hvad bliver det næste?